Vi skal på besøg på Gris og Ko, en slagterbutik på internettet, og jeg faldt simpelthen for det navn. Og det skulle gå helt forrygende. Du er sådan en pæn stor mand, så du får en stor en. Vi begynder med at tage standsmæssig påklædning på. Thijs, han skal kun bruge en large. Han er ikke så stor. Han er lang. Ja, han er længere, end han er bred, det er rigtigt. Sådan. Det er da det smarteste. Ja. Fedt. Det ser ellers meget godt ud på fjernsynet, når den gamle han står og prøver på at få sådan noget bakse på benene. Ja, det er et helvede. Der skal man lige sætte ben for her, så får man vasket tæerne. Fik man fingre herinde. Gå igennem. Johnny Heisel er en af de 3 ejere af firmaet, der for nylig flyttede herud i nyindrettede og rummelige lokaler. Hvordan fik I idéen til det? Det var jo ved at se lidt efter, hvad de andre gjorde, årstiderne og Skagen Food med grøntsager og fisk, at de kunne med de 2 ting. Jeg tænkte, så må det også kunne lade sig gøre med kød. Og det fungerer præcis lige sådan. Man bestiller sit kød, gris, ko eller fjerkræ, så bliver det pakket og sendt med en fragtmand rundt i landet. Og det er til isterninger så, eller hvad? Ja. Det blev så frosset ned og kommer med i flamingokasserne bagefter, når det er frossen. For at holde det koldt, når vi sender det. Og Thijs, kan du så regne ud, hvorfor poserne ikke er fyldt op? Det er jo fordi vand udvider sig, når det fryser, og så kommer det til at fylde mere. Det er derfor, man skal følge med i fysikundervisningen i skolen, så ved man sådan noget. Hvis man fylder den helt op, så vil posen sprænge. Er det ikke rigtigt? Jo. Vi laver omkring, det svinger lidt mellem 20 og 25.000 af de her pakker om ugen, forskellige slags. Men det risikerer jo at tage livet af nogle slagtermester rundt omkring. Ja, det kan man så ikke gøre ved. Hvis det virkelig er det, der sker, så er det jo ikke noget at gøre ved det. Altså, sådan er konkurrencen jo, at jeg tror mere, at det går ud over nogle supermarkeder, som det går ud over nogle slagtere. For jeg tror, dem, der går ind i en slagterbutik og køber der, det er fordi, de vil have oplevelsen af at gå ind i en butik, hvor de får noget betjening og får nogle varer, som er måske lidt halvfabrikater og sådan noget. Jeg tænker lidt på, hvad jeg skal sætte dig i gang med. Du skal jo næsten have en kniv i hånden. Jamen, det skal også være noget, hvor jeg ikke kommer til at ødelægge noget. Jamen, det gør du ikke. Altså for eksempel det her. Hvad er det, I siger? Det kan altid hakkes? Det kan altid hakkes. Hvor lang tid får man til at lære sig noget, fordi mit tempo det er lidt langsommere end dit? Er den her, vil du sige, den er for tyk? Skal den skæres over, eller hvad? Ja, det skal den. Halvdelen af de ansatte er helt nyansatte, midt i en krisetid, og de fleste er slagtere. Det, der går mest af, det er faktisk dernede, hvor folk kan vælge selv. Så kan man trykke her, så kommer man ind på en side. Der koster alting 25 kroner. Det vil sige, at man kan vælge 20 ting inden for den her side for 500 kroner. Og det er ufattelig meget populært, at folk selv kan gå ind og vælge. Der er mange børnefamilier blandt kunderne. De kan jo godt undvære de udmattende ture til supermarkedet i ulvetimen. Men der er også mere luksuriøse ting, og så giver konceptet internetbutik også mulighed for at have et stort udvalg, uden at skulle have plads til det. Vi har muligheden for at tilbyde mange forskellige varer, fordi vi først laver dem, når kunden bestiller dem. Hvor i en slagterbutik, der har du nødt til at udvælge dig et sortiment. Og det sortiment, det er ligesom det, du kører med. Og det, du har i disken, det er som regel det, du sælger. Jeg synes, vores disk, hvis jeg skulle have alle de her ting i en slagterbutik, så ville butikken være kæmpestor, for der er faktisk rigtig mange ting her. Og når det er på nettet, skal der selvfølgelig et billede på. Det her, det er jeres egen pølser? Det er vores egen pølser, ja. Gode sønderjyske. Nej, det er det i hvert fald. Både gode og sønderjyske.